Godmorgen bloggen, Frederik Valdemar her. Ja. Vi har desværre en lidt trist nyhed, vi skal ud med i dag. Festen på fredag med Pizza Gang og Pattesutter i Teglgården, den er vi desværre nødt til at aflyse. Vi kan ikke få kontakt til vores eventmand, og vi står lige nu og mangler 60.000 kroner. Og det betyder selvfølgelig også, at ingen af jer kan få jeres billetter tilbage. Ja. Vi beklager meget. Ej, jeg kan ikke mere. Okay. Det er jo gode nyheder. Så festen bliver alligevel til noget. Okay, skidegodt. Og vi bliver ikke spildt for vores 60.000 kroner. Du har bare ligget og sovet i den timer nu her. Okay, super. Skidegodt. Jamen så ringer jeg igen senere, når det er. Godt så. Ja, hej. Hej bloggen. Frederik og Valdemar her igen. Ja. Nu har vi jo gode nyheder. Vi har lige snakket med vores eventmand, og han har så bare ligget og sovet i 19 timer. Ja. Og klokken er nu 6 om aftenen, men han har svaret, og festen bliver alligevel til noget. Det bliver ikke i Teglgården, men i et cirkustelt i stedet, Langfandivold. Ja. Og til alle jer, der sidder derude og bliver skuffet nu, det skal I ikke være, fordi Pattesutter og Pizza Gang kommer stadig. Ja. Så det bliver et brag af en aften alligevel. Men god dag derude.